God aften og velkommen til Kunst på Øen. Jeg har i dag inviteret en kvinde. Hun bor i Snogebæk, var det er. Velkommen til dig, Justine Høgh. Tak. Du er fotograf, som også kan se billedet bag os. Jeg vil starte med det samme og vise en serie, en fotoserie, du har lavet for Peru. Mm. Den er ret fantastisk. Det store billede bagved her er fra Machu Picchu. Men lad os lige se serien først, så kan vi snakke om det bagefter, ikke? Ja. Ja, Justine, det var jo en voldsom serie, du havde fra Peru. Hvordan kan man tage sådan en, du må da have været dernede i mere end 2 dage? Ja, ja, det var jeg også. Jeg rejste ned sammen med mine børn i 3 måneder, faktisk. Med dine børn i Peru? Sammen med mine børn, ja. Hvor gamle var de på det tidspunkt? De var 12 og 14. Okay, så det er ikke sådan nogle babyer, nej, det er ikke nogen slæver rundt med på ryggen, som de også gør dernede. Ja, nej, det var det. Men ikke. Hvor længe var du dernede, siger du? Altså, vi var der i 3 måneder sammenlagt. Hold da op. Og grunden til, at vi tog derned, det var faktisk, at når mine børn er opvokset på Bornholm, og det er en meget tryg og meget, det er sådan en lille mikrounivers, de lever i her, ikke? Som er meget beskyttet og meget tryg. Og jeg havde et ønske om at udvide deres horisont en lille smule, og vise dem, hvordan verden var. Fordi når de sådan var ved at være teenager og stønnede over, hvor hårdt de havde det, og hvor lidt de havde, og at alle de andre har meget mere, så tænkte jeg, at det kunne være meget rart for dem at se, at verden ikke nødvendigvis ser sådan her ud overalt. Der er meget fattigdom i Peru, men jeg har rejst dernede også, men de jo virker meget glade og veltilfredse, og i deres spraglede tøj er de jo skønne. Ja. Hvad sagde dine børn til, der nu stod, som vi ser billedet her, Machu Picchu? Kom de med derop og se det der fantastiske skue? Ja, de gjorde. Men vi tog toget til Aguas Calientes, og ja. Så tog vi kun, det var faktisk meningen, at vi skulle tage hele Inca-trailen op til Machu Picchu. Men det turde vi alligevel ikke helt, fordi den tager flere dage, og det er meget, meget hårdt, fordi luften er meget tynd, du er i meget høje luftlag. Så det kræver virkelig, og det er super varmt dernede, så det kræver virkelig en god kondi at gøre det. Så det vi gjorde, det var, at vi kun besteg selve Machu Picchu. Og den opstigning, man stiger op af sådan en meget høj Inka-trin. Det vil sige, I tog Inka-vejen, I tog ikke bussen derop? Nej, nej, det gjorde vi ikke. Nej, vi tog Inka-vejen. Det må jeg nok sige, det var den hårde måde. Ja. Altså, de børn er virkelig blevet seje, ja, og det var også en meget dramatisk opstigning, hvor den ene var ved at falde død om, og den anden var stik tosset over, hvad det var, jeg bød dem på.
Men, ja, men er det blevet hærdet så? Ja, det håber jeg. Ja. Ja, det, ja. Ja. Men, men ved du hvad, Justine, fantastisk serie, du har der. Har du tænkt dig at vende tilbage igen og lave mere Peru? Altså nu var det jo, jeg kan se, du har været betaget af det der, ja. Og der er mange fantastiske billeder. Har du lyst til at vende tilbage og lave mere foto? Du har lavet en fotobog, ja. kan vi jo lige vise her. Ja, sådan. Du har lavet en fotobog om Peru, hvor nogle af de billeder, vi har set, er med i den her bog. Ja. Men har du lyst til at vende tilbage og lave mere i det her fantastiske land? Det var, altså, ja, jeg vil meget gerne. Altså, nu var vi både i Peru og i Bolivia. Ja. Men altså, jeg har rigtig meget lyst til Sydamerika og tage derned igen. Og det kan jeg godt måske bliver det Argentina næste gang, eller Colombia kunne også være fantastisk. Og der er nok at rive i det i Sydamerika. Helt men du laver, det, der er så fantastisk for dig som fotograf, det er, at du laver så utrolig mange forskellige ting. Og det, der er endnu mere fantastisk, det er, at du laver det så fantastisk godt. Alle de der mærkelige ting. Ikke mærkelige ting, men alle de der kategorier, du laver i. Mm. Jeg synes, vi skal se det der nogle modbilleder her. Vi kan lige prøve at se modbillederne. De kommer nu. Ja, det var mode. Det var noget helt andet end Peru. Hvor har du taget de modebilleder hen? Altså, det er jo altså, det er faktisk overvejende på Bornholm. Jeg arbejder, altså 80% af tiden arbejder jeg på Bornholm. Og fordi vi har jo, altså vi har nogle pragtfulde muligheder her, ikke? Og hvis man ser kulisserne, så det kan jo næsten ikke blive bedre. Og så har jeg været så heldig at finde nogle samarbejdspartnere på Bornholm, som jeg skyder for. Men er der meget, bliver der lavet meget modereportage på Bornholm? Er det så forretninger, der siger til, at vi skal have lavet nogle billeder? Hvem er det, der bestiller modebilleder? Altså, jeg har nogle faste kunder, som altså Okker Gokker for eksempel, Nord & Nord, som laver børnemode. Dem skyder jeg rigtig meget for. Ja. Og så er det Kokolores, Timmy Kromann i Svaneke. Og så er det rigtig meget for Stærmose og Pernille Bylov og sådan mest de lokale. Og alle de der kunder har du nappet simpelthen, fordi du er så god selvfølgelig. Det er jo meget skægt. Jeg ved ikke, om jeg har nappet, men de kom i hvert fald til mig. Ja, du kan ikke gøre for det. Men hvordan, altså, det lyder som om, du har lært fotografiet, du er sikkert uddannet fotograf, og du har sikkert ikke lavet andet i dit liv end at fotografere. Det er rigtigt. Nej, ikke helt. Nej, det er sådan lidt af omveje, at jeg er kommet ind i fotografiens verden. Ja, hvordan, var der noget, du drømte om, da du gik i vuggestue, at du ville være fotograf? Nej, altså, jo, jeg drømte om at være fotograf i altså i min barndom, ikke, og i min ungdom. Og min store drøm, det var faktisk at være fotojournalist. Men så kom livet lidt i vejen, og det blev ikke sådan lige den traditionelle vej, jeg kom til at gå. Men jeg fik så nogle børn og blev så gift til udlandet, og nåede at lave en hel masse andre forskellige ting, inden jeg kom tilbage til fotografiet og kom til Bornholm. Og men hvor boede du så henne? Du har været udlandet og været gift og boet og måske fået børn. Ja. Hvor var det henne?
Altså, ja, det var i Berlin. Altså, jeg var gift i Tyskland. Ja. Og boede dernede, og så drev forretning med min eksmand. Og efter vi gik fra hinanden, så mine forældre var så flyttet til Bornholm i mellemtiden. Og vi var altid her om sommeren og besøgte dem, da børnene var små. Og så da vi blev skilt, og jeg gik lidt ned med stress dernede, fordi det har været en meget hektisk hverdag. Du har café-ejer, ikke? Ja, vi havde, ja. Sådan, ja, vi havde en bagelcafé i Berlin. Ja, ja, i selve centrum. Det kan jeg godt se. Der, ja. Der er knald på i Berlin. Ja, der var rigtig meget knald på. Ja, ja. Men du kom tilbage til Bornholm til fred og ro. Ja, det synes jeg. Jeg troede, at jeg skulle lige sådan hjem og vende, og bare lige sunde mig lidt, og så tilbage igen. Men så fandt jeg så en uddannelse her på øen, og læste serviceøkonom i Rønne. Og så kom jeg ind i turismebranchen og fik job der, og så blev jeg ligesom hængende. Ja, og hvad, men så det der med fotografiet, det fik vi aldrig helt færdigt. Ja, fordi så, til allersidst, der havde jeg en dyrepark nede på Balka. Som min dyrepark på Balka, det må jeg nok sige. Ja, altså, var det dyr og grise, eller hvad var det for nogle dyr? Jamen det var sådan en besøgsgård, ikke? Med en masse forskellige sådan, husdyr, sådan, mere eller mindre eksotiske, men altså, ja. Det var sådan en lille en klappesol, lad os sige det sådan. Mm. Og det var meget, meget hyggeligt. Men da det så stoppede, så blev gården solgt, og min kæreste gik dengang, og jeg fandt mig selv sådan tilbage med mine to børn. Og så lejede jeg et sommerhus op i Stordalen, og sådan trak mig helt tilbage og satte jobbet op, og sådan lige gik i tankeboks. Mm. Og der var jeg 30. Og der kom det sådan til mig, at der opdagede, at det, fordi jeg, i alle de år, der havde jeg sådan reageret på, hvad livet sådan kastede ind i manegen, og så var jeg travlt optaget af det. Men da jeg så fyldte 30 og ligesom stod og startede helt forfra, der opdagede jeg, at det var faktisk det, der var min drøm oprindeligt. Men det var jo også, du ville være fotojournalist, så du har jo ligesom været på vej, halvvejs på vej, men det var børnene, der ligesom forhindrede jer at gå på journalisthøjskolen og blive det der. Ja. Så du har ligesom vendt tilbage til den gamle drøm, som nu er gået i opfyldelse. Ja. Og man kan sige, at det var egentlig også overflødigt, at du fik en uddannelse på en måde, synes jeg. Det, du kan jo gøre det, uden du har fået uddannelsen. Og det er jo fantastisk. Men ved du hvad, Justine, vi viser rigtig mange billeder her, og det håber jeg også, at seerne er interesseret i. Der er jo så meget snak i tv, nu skal vi se nogle billeder. Ja. Du har lavet blandt andet, du kalder det karakterer, og det vil sige, at det er en masse mennesker, du har fotograferet. Mm. Så skal vi ikke lige prøve at titte på dem? Jo. Ikke? Jo. Masser af mennesker, du går tæt på, du går langt fra. Er det noget, du har bestilt til, eller bare nogle mennesker, du har sådan fotograferet, fordi du havde lyst til at fotografere forskellige mennesker? Eller, altså, hvor kommer alle de her portrætter fra og billeder fra af mennesker? De opstår jo i forskellige sammenhæng. Altså, først og fremmest, så,
så elsker jeg mennesker. Altså det der driver hele mit værk, det er altid mennesket i en eller anden form. Og allerhelst mennesket i sin passion eller i sit element. Det der er mit yndlingsmotiv, helt klart. Og billederne opstår på ganske forskelligt vis. Altså for det meste er det opgaver, som, altså portrætopgaver, som jeg bliver booket til, ikke? Eller som jeg tager i forskellige forbindelser. Men er der nogen, der bestiller et portrætfoto? Nu ved jeg, Suste Bonigno, som også huserer på øen en gang imellem. Hun er jo ekspert i portrætfotografering. Hvor meget bestilling er der af det? Er der, hvor mange ringer til dig og siger, Justine, jeg vil godt have et portræt af mig selv. Det skal min svigermor have, når hun fylder 80. Hvor mange gør det? Altså, lige præcis det, der er ikke så mange, der gør. Nej. Men for det meste, så er det folk. Altså, de portrætter, jeg tager, er for det meste enten kunstnere, eller iværksættere, eller forretningsmennesker. Folk, ikke, som skal have billeder til deres hjemmeside, eller de skal have billeder til en bog. Altså eller PR-materiale. Ja, for det meste er det. Ja. Det er langt de fleste tilfælde, det er PR-billeder. Ja. Men når vi nu har alle de her mennesker, så har vi også familien. Mm. Og jeg ved, du har taget en masse billeder, hvor familien ligesom er i centrum. Mm. Og det er jo også mennesker, selvom man er familie med dem. Ja. Så vi kan lige prøve at se alle de der billeder, du har taget af forskellige familiemedlemmer, så kan vi jo høre, om det er din egen eller nogen andre. Så lad os lige se familiebillederne her. Ja, der var Saxhus med mange. Jeg ved ikke, hvor mange svigermøder der var, men der var i hvert fald mange forskellige i alle mulige aldre. Mm. Er det din egen familie, eller er der nogen, der bestiller? Hvordan tager man alle de der? Det er også bestillingsopgaver. Men det smukke er, ikke? At hvis man nærstuderer mine billeder på min hjemmeside, for eksempel, så kan man også se, at rigtig mange af de her mennesker går igen. Og det gør de af den grund, at tit og ofte så er det... Det starter med, at det er et par, som vælger at blive gift på Bornholm, og så tager jeg deres bryllupsbilleder. Og så forelsker de sig i øen og i de ting, der er her. Og så kommer de tilbage året efter. Og tænk, så har hun en lille mave på. Så skulle de have taget billeder af maven. Og året efter, så kommer de med deres første barn. Og så skal de have taget familiebilleder med barnet. Ikke? Og nogle af dem, de forekommer, altså... Jeg har et par, for eksempel, som kommer i år med deres fjerde barn. Nej, undskyld, med deres tredje barn. Det er deres tredje barn. Ja, men alligevel. Og, og de har været her i en årrække på 7 år eller sådan, ikke? Og jeg startede med at tage deres bryllupsbilleder, og i år skal jeg tage dem med deres fjerde barn. Og de har været her hvert år. Og så men det er med, at du laver sådan en helt livsfrise over de der mennesker, jamen, som mødte en anden, og så
Ja. Lad os så håbe, de også bliver gamle sammen og kommer herover. Det er lige før. Det er jo spændende. Det er jo en god idé. Det er rigtig mange genganger, på den måde. Ja. Mm. Fotograferer du også din egen familie? Det gør jeg også, ja. Det gør du også. Den er altså ikke et tabu, og de vil gerne lade sig fotografere. Ja, sådan både og. Men nu er mine børn blevet så store, at der er en hård censur efterhånden. Hvad jeg må vise, og hvad jeg ikke må vise. Du har også, jeg ved, at du har sådan en serie, at du er også interesseret i noget teater, og du er også interesseret i dansere. Du har lavet en hel serie med dansere, og især, nu kan vi lige prøve at se dem, lad os lige starte med at se alle de her dansebilleder, og jeg håber, I vil se med her. Og spær lige øjnene op, for de er ret fantastiske. Lad os se dem nu. Ja, Justine, jeg er meget forelsket i det der billede, hvor der ligger tre dansere, tror jeg, de ligger oppe af sådan nogle træer, som er halvvejs væltet. Altså, så du træerne først, eller noget danserne har gjort, eller hvordan? Altså, lige præcis det her projekt, jeg fotograferer faktisk mange kunstprojekter, hvilket er utrolig spændende, og hvilket jeg nyder rigtig meget, fordi der er en meget speciel magi i den her synergi mellem forskellige kunstnere og kunstformer, der mødes. Ikke? Lige præcis den her serie er opstået i forbindelse med Bækkelund, Kunst- og Kulturcenteret Bækkelund, hvor jeg også har en lille rolle. Og Anita Sai, som er koreograf, hun har lavet det hendes danser. Så vi aftalte, vi tog Hammerknuden som udgangspunkt, og så fik hun sine danser med derop og instruerede dem i, hvad de skulle lave, hvad for nogle det er sådan noget Nordic Buto, de kører, de dyrker. Vi har vist det her oppe i Gudhjem Museum, har de haft det på forestillinger. Lige præcis. Så det er nok noget, vi kommer til at høre mere til. Ja, så det er det, de laver, og så har jeg sådan set bare været med og har dokumenteret det. Ikke? Ja. Men det er jo også, når du laver sådan nogle fantastiske billeder, er det jo enorm reklame, synes jeg, for Bækkelund Kulturcenter. Mm. Altså det synes jeg virkelig, det er. Så hende der sejs har valgt rigtigt ved at bruge dig, synes jeg. Det er en helt god reklame. Men jeg vil godt lige en minut til at slutte af med at vise en lang række bryllupsbilleder. Du er ekspert i at lave billeder for bryllup, og jeg har set mange af de der. Du laver sådan en slideserie på en eller anden måde med noget musik til, og så kan folk, i stedet for at sidde og bladre nogle billeder, så kan de nærmest se en lille film. Mm. Det synes jeg virker fantastisk godt. Er det noget, du selv har fundet på, eller er det bare noget, man gør altid? Det er ikke noget, jeg har fundet på, lad os sige det sådan. Men altså, det er noget, der er eksisterende. Og jeg tror faktisk, det er sådan forholdsvis udbredt nu om dagen. Det er det. Altså, jeg tror ikke, at jeg sådan har opfundet den dybe tallerken, men jeg har benyttet mig et værktøj, som er praktisk, og som mange sætter pris på, fordi det kan deles via et link, og det ligger online. Men man kan sige, at man går ind på din hjemmeside, så kan man se de her bryllupsseancer, som er meget skønne lavet. Men nu, inden vi nu ser de der, vil jeg godt lige tale om, der er ikke så meget tid tilbage, fordi vi skal se så mange billeder. Du taler ud over dansk, hvor mange sprog taler du så egentlig? 5-6 stykker. Hvad for nogle sprog taler du? Du taler dansk, kan jeg høre. Jeg taler dansk. Ja, det er du meget god til. Og så taler jeg polsk. Polsk? Min mor er polak. Så taler du polsk. Og min far er finsk. Men jeg taler desværre ikke finsk. Ej, den er også svær, tror jeg. Ja. Og så er jeg opvokset i Tyskland. Så jeg taler tysk. Tysk, ja. Og så taler jeg selvfølgelig engelsk. Ja. Og så taler jeg russisk. Russisk? Jeg har læst russisk. Hold da helt. Og så taler jeg... Og så taler jeg lidt fransk og lidt spansk. Ja, så det, til Tjusborg og så videre. Men det lyder fantastisk godt. Jeg er lidt misundelig på dig, fordi jeg kan tale nogenlunde engelsk, men jeg har prøvet på at lære fransk. Jeg kan lidt, men ikke særlig meget. Men det er igen det der med dig, Justine. Du har en masse medfødte
naturtalenter. Altså, du kan en hel masse ting. Du har drevet café, du har drevet dyrepark, du har fotograferet, du har gjort så mange ting simpelthen, og du er bare god til det, og du kan også tale en masse sprog. Så lad os lige slutte af med vores lille seance her, og se alle de her vidunderlige bryllupsbilleder. Og vær lige med her, og vi siger tak til dig, Justine, fordi du har været med. Tak. Og vi får lov at se alle dine mange billeder, og man kan gå ind på din hjemmeside. Ja. Det kan I gøre, justine-hø.dk. Men se med her, og tak fordi I fulgte med. God aften. God aften.